Ingen kender mig af Helge Rode. Ingen kender mig, ikke jeg selv. Jeg er ikke en fuldbragt. Jeg fødes, jeg vokser ved dag ved nat, ud af den vældige magt. Ingen skal kende mig, ikke jeg selv. Jeg bliver ikke her fuldbragt. Der strømmer stråler i dødens stund. De strømmer fra dybets pragt.